derud, vi skal simpelthen til Paris. Vi har taget en spontan tur til Paris. Det var Fred, der ringede i går. Ava, vil du med til Paris? Ikke rigtigt, men du skal. Så vi skal i Disneyland, vi skal på hotel. Nu skal vi jo i Disneyland, fordi du siger det. Ja, selvfølgelig skal vi det. Klar, dyrt der. Lad os fucking komme afsted. Altså Disneyland, jeg havde det jo. Det der fly derude. Kan du se det fly derude? Ja. Det skal vi ikke flyve med. Men i hvert fald, vi skal til Paris, og vi glæder os sygt meget. Nej, altså. Men der er sket noget mega jo. Mig og Fred, vi har fundet ud af, vi skal ikke sidde sammen. 10 rækker fra hinanden. Det er lidt for. Mener du, du vil til Disneyland? Ja, for helvede. Det er ikke noget, du bare siger til blokken. Nej, vi skal ikke Disneyland. Nå, helt andet, jeg gider overhovedet ikke. Hvorfor gider du ikke? Hvad er der, den Mickey Mouse og... Det bliver det sjoveste. Ja, hvis man er 9 år eller andet. I hvert fald, I skal glæde jer til sygt mange vlogs her fra mig og Fred. 3 vlogs regner vi stærkt med. Hey, Luca. Hey, Luca. Vi har simpelthen fundet en brønd her. Så kaster vi en mønt i, fordi så ønsker vi, at mig og Fred bliver gift en dag. Ej, vi vil gerne giftes. Nej. Lad Fred og jeg blive gift. Hvis du lander den der. Og i Frankrig, der har de croissanter, chokoladefontaner, Eiffeltårnet, chokolademus, og de har Disneyland. Du røde mine franske hotdogs. Det er rigtigt. Så kan jeg godt mærke, den kilder lidt, ikke? Lidt nervøs. Fred, han har ikke været ude at flyve i 3 år. Sidste prøvede at flyve, der er nødvendigt. Kan jeg styre den? Jeg er bange for fly. Jeg er ikke bange for hold. Og... Nej, det er fly. Den der, må se. Den kigger helt vildt nøjeren på mig. Jeg tør ikke. Hvad er nu, Fred, hva'? Lidt tør plads, den der. Kan du sidde der, Fred? Nej. Så er det bare os to. You've got big leg. Ja, min ven Fred, han skal sgu lige væk, men nu er det os to. Erik. Erik, nice to meet you, Albert. Hvad så, Fred, mand? Hvad så? Fred, han er lige kommet herover, fordi der simpelthen var et ekstra ledigt sæde, jo. Fantastisk. Vi skal lige hilse på Erik. Hej, Erik. Hej. Vi var lige ved at styrte. Var vi det? Ja. Men i hvert fald, vi sidder ved siden af en, der hedder Erik. Det er Erik from Paris. And he is... Bonjour, Joshua. Do you want to join us to Disneyland? God gamle Erik. Jeg spiller spil. Frankrig. Bitches. En bitches. Tremier, det er type... Furry. Erik sagde det, og han skal være vores guide hele ugen. You should be a guide. The whole week. Jeg tror, vi styrer det. Hold nu kæft. Ja, jeg skulle tøde vand her med Erik der. Flot fyr. Ja, han minder mig om min far. If you go back in Paris during spring, summer, ja. Asterix bar. Erik vil gerne have ind og se Asterix og Obelix. Is it because he's like Obelix? Ja, a bit like... You're right. Jeg sidder, mit ben er fanget. Han har lige sagt, du ligner Obelix. Jeg ligner Hagrid. Harry Potter. Oh yes, yeah. He's Hagrid. That's right. Så vi skulle komme frem til Paris. Så er vi her. Hej Fred, mand. Så er det varmt. 4 grader. How many degrees is it, Erik? Minus 1 or something like this. Minus 1. Det er minusgrad. Meget varmt i Danmark. Fantastisk. Stranden og palmer. Det der, Albert, det er en fucking stor, fed lorteløgn. Happiest place on earth. Disneyland! Disneyland! Det lå jeg for. Disneyland kommer til at gå helt amok. Prinsessetårn, prinsessetøj på. Vi skal i de vildeste forlystelser. Jeg tror bare, jeg sagde mig sover den dag. Du skal sgu da med i Disneyland. Jeg skal have mine 16 timer, ellers så fungerer jeg ikke, og det ved. Altså, det ligner jo pis. Det gør det da ikke. Du kan jo se, det ligner pis. Synes du, det der er lidt fedt? Du kan godt tage at komme derhen og sidde og lege prinsesse og snakke med Mickey Mouse og sådan noget lort. Det ligner jo lort. Er det oliventræ? Det er da røde oliven. Er det det? Ja, rød oliven. Rimelig sjældent. Prøv at se her, hvis du kommer helt tæt på her. Kan du se, der er cirka 6, mellem 6 og 8 blade. Hej, hej. Hej. Det var Erik. Det er sgu ikke Erik. Hvor er Erik? Hvor? Prøv lige. Var det ikke Erik? Nej. Hvor er Erik? Erik! Prøv lige. Erik! Erik. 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 Ja! Okay, Albert han er virkelig trist over, at vi ikke kan finde Erik. Og nu har vi let i 45 minutter eller et eller andet, og vi kan ikke finde ham. Er du okay? Så hvor er han? Jeg ved det. Vi finder guiden, vi har let efter. Så er den gone. Han er væk. Der er ikke nogen, der ved, hvor han er. Vi spørger fucking alle, der overhovedet er her. Og der er ikke nogen, der fucking har set Erik. Og jeg ved ikke, om det er fordi, de prøvede at skjule ham. Og jeg elsker den fyr. Han var så fucking dejlig, man. Det må der være. Okay. Så kom. Sim kamp nu. En. Stille og roligt. En for Erik. Vi drikker ikke for dig i aften. Det er også. Det er hårdt. Men livet må gå videre jo. Vi kan simpelthen ikke finde Erik, men vi hopper ind i en Uber nu. Og så tager vi over til det hotel, som vi har lejet. Eller det er faktisk en lille bitte hytte. Der er vi ham. Hvad så, min ven? Albert. Ja, Albert. Ja. Albert, vi er ikke de eneste, der skal med den her. Hvad så? Der kommer 2 damer. Hej damer, bonjour. Okay, vi kørte med en random mand, og der er 2 piger herinde nu. Fred, er du sikker på, at det er den her? Nej, jeg er ret meget tvivl, faktisk. This is Uber? Uber, hvad? Uber, men det er... Hi ladies. Hi. What is your names? bonjour. Bonjour. Je m'appelle Albert. Okay. Je suis...
Je peux être créant, créant. Bien. Crème brûlée. Okay. Croissant. Franske hot dogs. Kender du franske hot dogs? French hot dogs. Med masser af dressing. De hader dig allerede. Skal vi synge en sang? Je m'appelle Albert. Hvad? Hun har ikke nogen sko på. Gør man det i Frankrig? De har det, der hedder barfodsmåneden. Fra den 14. februar til den 14. marts. Vi ses, piger. Au revoir. Au revoir. Bye bye. Fantastisk. Så smutte pigerne. Albert, Rydolil. Hello. We love you. Dejlig français og très brûlé. Nu skal vi over til vores dejlige hytte. Jeg glæder mig til at se det. Det bliver crazy. Det er projet Ariel fra Ebra. I don't understand. Good trip. Good trip. Bye bye. Bye bye. Hej hej. Det er et helt forkert sted. Det er en helt anden af Paris. Hold nu kæft. Det er det. Det er 100% seriøst. Nej, det er pisse, ja. Jeg er så glad lige nu. Party! Så er det sgu Paris, det her, det sker, der er gang i den. Hej. Så, ej. Hallo. Hello. Ej, vent. Kom nu for helvede. Prøv at høre, venner, så har vi simpelthen fået det sted, hvor mig og Frederik skal være. Og det er fucking og det er simpelthen det sygeste sted i verden. Jeg tror ikke, I fatter, hvor sindssygt det er. Gammel marmor. Jeg ved ikke marmor. Granitsten. Gammel granitsten. Se, det løber ned. Så du det? Det gjorde vi ikke, det der. Hvad hvis de siger noget? Vi skal højt op. Vi er på et tredje etage. Fred har nøglerne. Let's see that, Kosto. Kom indenfor. Hvad siger I så på her? Det her, det er vores crib. Det er sindssygt. Prøv at kigge på hende her. I hvert fald, så er det her vores Casa del Sol. Amy Jack. Fordi vi skal jo være hjemme. Tag din kop kaffe. Luksus! Hvad er lort, ikke? Alt der har lavet den. Ja. Fy for helvede noget lort. Jeg har bare hældt kaffe ned i en gryde, og så har jeg bare kogt det med vand, fordi der ikke er nogen kaffemaskine. Det er cowboy coffee. Det er skide godt. Nej, ja. Vi har sindssygt køkken. Fuld køleskab. Vi skal ud og købe nogle syge ting. Jeg ved ikke, om særlig mange af jer ved det. Fred, han vidste det i hvert fald ikke. Ja, vi er 100% enige. Jeg anede det. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg ved. At i Frankrig, der elsker man en helt speciel farve. Lyserødt toiletpapir. Nu de miskus, jeg vil bare. Jeg ved ikke, om de gør det for at spare, men det er i hvert fald lyserødt toiletpapir. Hvad er det, du lærer? Det der. Hallo. Du udlagde en helt rulle toiletpapir. Og prøv at kigge mit prinsesseslør. Miljøsvin! Jeg får ikke sige det miljøsvin, så bliver folk sur på. Ja. Prinsesse. Som du altid har drømt om at være. Kom med her, fordi vi har fundet ud af, at vi har den sygeste udsigt. I Frankrigs gader. La Dremore! Så er Dyrlund i party! We want sugar-free cola. Everybody should be princess. I love princess. I am princess! Det er dejligt at være her, men jeg synes... Prøv at se dig. Kæft, hvor ser du godt ud. Vi er prinsesser. Nu er det vigtigste her. Sengen! Og det her, jeg skal sove. Albert, jeg skal slet ikke sove der. Nej! Skal du så ikke? Jo! Du viser jer lige, hvor du skal sove. Nej, Fred, helt sidst. Hvorfor må jeg ikke sove her? Fordi jeg skal ikke ligge ved siden af dig. Den mest snorkende mand i verden. Vi kan godt sove her begge to. Det har du fuldstændig ret i, men jeg gider ikke. Du tvinger mig til Paris, du tvinger mig til Disneyland, du tvinger mig til pisselort. Jeg nægter. Men kan Nej, jeg sover her, så sover du der. Nej. Jo, nej. Vi står sten, saks, papir om det nu. Det man ikke ser på kamera, det er, at jeg dipser den, når jeg kommer ind. Okay. Sten, saks, papir. Bang. Nej. Hold kæft. Bang, så fik vi det afgjort. Fedt. Det du ikke ved er, at jeg sniger mig over til dig i nat. Det du ikke ved er, at jeg skubber dig ud af sengen, hvis du kommer hen til mig. Der er en flue på dig, eller hvad? Er det? Ja. Nå, men så okay, venner, jeg skal sove her. Ja. YOLO gang. Så skal vi lige tage et par timer, hvis jeg har fået altså 3 timer nat eller noget. Jeg tager så lige på, tror jeg. Hold nu kæft, jeg har sovet 3 timer i nat. Ja. Siger fucking god nat, skal du sgu da ikke filme mig med det der lort, altså. Fisser du væk? Ja, ja. Ubehøvlet idiot. Nej, prøv lige at høre her. Vi er nødt til at opleve Eiffeltårnet, Disneyland, lemurer, lang tid søvn, en afslappende ferie, gode drinks. Jeg er ikke mig selv. God nat til Fred i hvert fald. Fred, du har sovet 2 timer, vi skal op, Fred! Det der magter jeg slet ikke, og det mener jeg. Jeg vil så meget gerne vågne på en ordentlig måde. Hvad vil du ind og lave i Paris, Fred? Jeg vil se på store dadler. Nu har krattesalat, jeg er bange i skallen. Har jeg snorket? Dårlige nyheder. Nej. Jeg har prøvet at finde Erik på Facebook. Og du fandt ham ikke? Jeg fandt ham ikke. Det kan ikke være rigtigt. Jo, det kan ikke være rigtigt. Det er rigtigt. Det kan ikke være rigtigt. Det er fucking rigtigt, mand. Det er sgu da ikke mig, der efterlader ham. Jeg kan ikke klare sådan en omgang her igen. Vi skal have noget mad. Paris Life. Nej. Kig på. Hold da kæft, mand. Så er der statuer. Det er flot. Det foreslår, vi ikke går derind. Nej, kom nu. Vi går der. Hvis du kommer til at vælge sådan en, så er du i gæld resten af livet. Det tror jeg. Hold nu kæft, så meget koster de ikke. For nok koster 100.000. Okay, thank you. Kommer vi til at stå i gæld, hvis vi ødelægger noget?
Jeg tror sgu, de er dyre, Fred. Det er guld. Erik, yeah. Thank you very much. Fred, jeg fattede nat af, hvad der skete derinde. Hvad sagde hun? Hvis du havde været sådan en der, så havde det været fuldstændig ubetalt, tror jeg. Er det flot, Fred? Det kan blive så flot. Lad os stikke det her ned. Det er det, du synes, det er nu, jeg ser i livet. Det her er en trappe ned i vandet. Okay, det her, det er pretty sygt. Den her trappe går normalt hele vejen herned. I kan se, der har været en skraldespand. Den er blevet taget af strømmen, og det er det, man er nødt til at sige i Paris. Ikke blive taget af strømmen. Man kan sige meget om Paris, men det er ikke et globaliseret by. Fred og jeg, vi har simpelthen bevæget os over til Louvre, og det er en af Danmarks... Det er en af verdens største museer. Hvad er det, de har derinde, Fred? Mona Lisa, blandt andet. Vi glemte at filme det, men jeg har lige været over og snakke. Eller Fred glemte at filme, jeg sagde, han skulle filme det. Jeg har lige været over og snakke med den sødeste pige. Kik. Fik også hendes nummer? Jeg fik hendes nummer. Og måske har jeg fået en fremtidig kæreste. Vi skal det i hvert fald lige hjem og skrive til hende. Så der ladies til Daddy D. Mener om hun var sød. Hun var sød, og hun var sindssygt lækker. Så jeg er meget i misunden med hende. Fred! Så er vi der. Okay, prøv at høre her. Vi snart sover. Men du ved godt, hvad man skal, inden man skal sove. Du tænker den daglige gennemleje. Okay. Skyld dig. Okay. Jeg tæller til 30. Okay, klar. 2. 11. 19. Okay. Fred, jeg har fundet det sted, alle hunde skider. Hold prøv at høre, Fred. Det var fucking lort, det gemmeleg. Ja. Du ved, Fred er mesteren. Min far, han er verdensmester af gemmeleg, han har aldrig blevet fundet. Aldrig. Så hvor er din far? Ja, det ved jeg ikke. Lad gemmeleg med ham, så forsvandt han. I hvert fald, når vi snakker om at forsvinde. Hvis dig den søde pige, som vi mødte, ser med derude, så vend tilbage. For du er bare den smukkeste. Og vi elsker dig. Lad os gå ud og få noget mad. Så er der mad. Skål, Fred. Skål for første dag i Frankrig. Vi stopper vloggen her. Det har været en sindssyg dag. Sindssygt trætte, fordi vi fik ikke sovet særlig meget. Og vi skal opleve en ny dag i morgen med masser af griner og ting. I morgen bliver vildt. Stay tuned og følg med i de her vlogs. Vi ses, hey! Men altså sådan helt for real. Tror du, vi finder Erik igen?